Vi er klar. Yes. Så kører vi. Vi kan jo også snakke sammen, at der er nogle huller. Ja. Ja, det er lige, vi løber ind i en, at der kommer mere ind. Det burde det ikke. Jeg tror, ikke, jeg tror bare, det breder sig. Så hvis der ikke er en skimmer alene, så vi ind, så snakker man. Klapper. Jeg donner den. Jeg tager... Ja. Ned med den. Jeg tager den lille. Ja, det er sgu da bare sap. Gutteren. Pokal. Jeg kan... Ah, fej. Vi kan combat race. Ank. Jeg har ank. Ja, gør nu. Så kom op. Might. Might. Thanks. Nye ads. Kan blive. Vi skal ned med min gamle først i hvert fald. Der er nok bagud. Skidt blive. Zapper. Der er zapper. Ja, det køber lidt væk. Ned med. Nogen kan stunne den. Ja, det kan jeg. Det er også bag på drage, bag på drage. Der er bare for at købe der, og så ned med grønt lidt først. Ja, jeg skal købe dem. Jeg skal lade dem stå der. Ups. Så kom I de huller nu, hvis vi kan finde nogen. Ja, vi har bare de sidste, så det er fucking lige meget med hullerne nu. Nej, men... Nå, okay. Men stadig de laver stadig ild, gør de ikke? Nej. Tag mig. Intet ild? Der er intet ild. Fuck mig nej. Så der skal den være, der kommer og tager mod bossen. Så kører vi. Så. Jeg har ikke tårn. Jeg har den. Starter du? Eller jeg har. Puha, kom du dreng. Hopp i en hel vis. Nej. Ja. Ellers det ikke. Ja, kom med hævelsen nu. Husk til at spot. Speaker, hvis det er ude. Nå. Kommer Twilight Shine? Ja, ej. Den er på din næse. Jeg kan tage dig op. Nej, vi har... Kalton. Den er af. Den er af. Vent. Jamen, jeg tager den. Kom op nu. Hvem har debuffen af? Er nogen, der debuff? Jeg har to. Der er debuffen af. Mig. Jeg har sagt debuffen. Jeg tager bare. Bare helt lige tunen, jeg skal nok heale mig selv op. Stil over, kom. Bare den er nemmere. Og så går vi nu.
Men de er... Skal jeg ikke bare tage, når du får to? Jo. Kør lige en hurtig plie. Tronk. Pak stående. Herovre. Kan du tage en plie, hvis der er to? Nu er den akkurat lige om lidt. Lige okay. En vej ved. Og der kom præst. Hej! Hej, ikke mander nok til resten. Jamen, der kom lige... Men ja, Michael Kudlam, det var nice, tak. Ja. Nu har vi. Rigtig god. Jeg har tårnet dig om... Jeg tårnet dig om to. Nu. Ja. Sina vil have en healer cooldown for mig. Kan du gøre det næste gang, du tårnet? Hvad siger, kan du køre? Efter næste shock. Kan du bare gøre det der? Jo. Kom i Jesu. Jeg spammer kun Jesu nu, tror jeg. Eller tanks. Hvor den er? Ja, det gør jeg ikke. Det er fjollet. Det er bare der. Jeg skal sætte den. Jeg skal ikke dø nu. Krax, kom fra. Så kommer der shockwave. Kommer der. Så skal der begynde at køre os gulam, så tænker jeg. Ja, stor gulam. Ja. Jeg giver ham protect eller sacrifice. Ja. Jeg har kørt min konge, så jeg kommer. Jeg tårner om 4 sekunder med at sige folk. Ja. Okay. Tårner nu. Væk for shockwave. Nice. Jeg har shield wall om 20. Jeg har shield wall og 2 klinke poppet, så jeg burde ikke tage noget skade. Nej. Oh, nice. Yeah. Det er nice. Ja! Rigtig nice. Ej, jeg troede, at jeg ikke endnu stod bare helt i min røv på. Ja, det gjorde jeg også. Jeg troede, der var lang tid nu. Fuck mig. Jeg troede, der var lang tid, så tog jeg bare lige pludselig. Det er bare en let. Jeg sad sådan og kiggede desperat på, om jeg havde et eller andet, så fedt af min læren hands af for at få noget med.